Programmet er præsenteret i samarbejde med Patanius og Spinlock. Jeg skal lige lidt tættere på, for Anders han synes, det er sjovt. Jeg kan ikke springe 2 meter, Felix. Prøv. Hvor god er du til at parkere, Anders? Jeg er fra Nordjylland, så det spørgsmål kan kun svares, hvis jeg ved, om det er med eller uden trailer. I det her tilfælde vil det så være, om det er med sejl eller motor. Og det er jeg glad for, at vi har valgt en motoriseret udgave. I dag skal vi nemlig prøve kræfter med at parkere båden langskibs. Jeg tror ikke, det hedder parkere. Jeg tror, man siger læg til. Vi har broen, der ligger her, og vinden kommer over fra dig, Anders. Så vinden den blæser faktisk ind den her vej her. Nu kan det kan lige blive, det har ellers været vores båd jo, nu bliver det vinden. Nu er det vinden. Så kommer vores båd, det kan du bruge den her. Ved du hvad, vi bruger den her. Den er også sådan lidt spids. Den er nemlig en ligner båd. Jamen så kommer båden ind, og en plads som den her er ret nem at lægge til ved. Ja. Fordi vinden blæser jo båden ind sådan her. Så det der vil være ved en langskibsplads med pålandsvind, det er, at den er nem at komme til. Den kan være lidt svær at komme fra igen, fordi vinden trykker os ind i broen. Så en plads med pålandsvind er nem at komme til. Det er jo faktisk den plads, vi ligger på nu. Det er faktisk sådan, som vi ligger lige nu. Vinden den kommer sådan lidt forfra, lidt over fra siden, og vi bliver skubbet ind i kajen. Ja. Så når vi skal væk herfra om lidt, så vil vi opleve, at den kan være lidt svær at komme fra igen. En langskibsplads vil typisk være, at vi kommer sejlende nedefra og sejler op imod, og så kommer op på den her måde her. Ja. Noget af det, vi skal være opmærksom på, som vi også kommer til at se i dag, det er, at når en båd den stopper, hvis en båd for eksempel går i bak, så kan den jo sejle, fordi der er en propel, der drejer rundt. Og når propellen drejer rundt nede i vandet, så vil den også have en tendens til at skubbe bagenden til den ene eller den anden side. I kan næsten forestille jer, at propellen drejer rundt sideværs. Ja. Så hvis den lige pludselig bakker hårdt, så skubber den en masse vand rundt, og så skubber enten til den ene eller den anden side. Giver mening. Og det skal vi være lidt opmærksom på, når vi ligger til. Men det er altså en langskibsplads i pålandsvind. Langskibspladsen i fralandsvind, der kommer vi ind her, og vi oplever, at lige så snart vi lægger den langs på den her måde, så kommer vinden jo ind og faktisk skubber både stævn væk og båd væk. Så der skal vi være lidt mere skarpe i, at vi kommer tæt på, men ikke for tæt på. Så der skal vi også kende vores båd lidt, hvordan vil den reagere. Fordi det, vi skal være opmærksom på, i det øjeblik, vi ligger stille, så vil vinden begynde at have en effekt ude i stævnen, og det vil faktisk skubbe båden væk fra de andre både. Så hvis vi i det her tilfælde skal have nogle fortøjninger ind, så kan det være en rigtig god idé forholdsvis hurtigt at få noget ind op foran, fordi stævnen er typisk det, der vil dreje af hurtigst. Og så også forholdsvis hurtigt få fat nede bagi. Spring, det er fortøjninger, der går ind mod center. Så for- og agterfortøjninger går væk, og springene går ind mod center. Der kan vi også tale lidt om, hvordan vi kan bruge springene, når vi skal lægge til og fra. Når vi ligger til ved en langskibsplads, så er det altid en ret god idé at bruge springet som den, vi går i land med først. Og det er fordi, at hvis vi går i land med et agtergående spring, så kan vi faktisk holde båden på det. På grund af? På grund af, at så er der styr på den. Så behøver vi faktisk ikke de andre fortøjninger lige i starten. Okay. Så kan vi holde båden bare med det. Og springet, det er den i midten? Og det er den i midten, som jeg har gjort klar der. Så når vi skal til at være klar, så åbner vi gaten der i siden. Det kan du godt åbne nu. Og Felix, du er faktisk klar til at lave din vending nu, så du kommer op og bakker, så du vender bare mod styrbordet. Sådan der. Så kommer du op og ligger i vinden, Felix. Ja. Med bagenden i vinden, okay? Yes. Så bakker vi lige så stille ind til den plads her. Nu må du gerne sætte den i frigear, dreje den anden vej og gør klar til at bakke. Så bakker du bare nu. Bak. Så giver du den lige lidt. Sådan der, neutral. Godt. Og så sætter du den lige så stille i bak. Sådan der. Det vi skal gøre nu, det er, at vi skal have en i land med en fortøjning. Og det bliver jo dig, Anders. Spindet. Hvad siger du? Spin. Springet. Springet. Springet, ja, lige præcis. Så du kommer til at gå i land med springet og gøre det fast. Og det du skal gøre, det er, at du skal gå ind, og så skal du sige, når du har gjort det fast.
Og så det bindes op på, det skal ikke tilbage på båden? Den kommer på pullerten lige her til en start. Yes. Og det kan være lidt svært at have friktion nok ved bare at give den en omgang. Så du kan bare lige give den 2 omgange, og så gøre den fast, når vi siger til. Ja. Så det første, du gør, det er, at du siger, nu har jeg springet på. Så har du bare lige viklet den rundt om 1 gang. Ja. Så kan den sagtens løbe lidt. Så spring på, det er kommandoen? Ja, spring på. Og når så at vi siger, at springet er på, så på et tidspunkt bliver kommandoen givet spring fast. Så giver du lige et par omgang mere og holder fast. Okay, jeg skal ikke binde den? Nej. Det er modtaget. Så sejler vi bare lige så stille ind mod her. Vi holder lidt øje med vinden, og vi kan se, at vinden kommer lige bagfra, så det kan næsten ikke blive bedre. Så får vi altså bakket nu. Det er helt sindssygt. Ja, han bakker da meget flot. Den bakker mega godt. Det, der kan være svært, det er, at vi skal jo have styrefart nok, men vi skal ikke have for meget fart. Nej. Så det, vi gør nu, det er, at vi sætter den lidt i neutral, eller bare tager lidt fart af, sådan der bare. Og så er du på roret hele tiden opmærksom på, at du har styrefart, men vi skal ikke have for meget fart. Nej. Nu skal du lige lidt den vej der. Lige nu, der har vi jo faktisk vinden, der bremser os. Skal I se det? Den kommer lige bagfra. Og det er jo lækkert, fordi vi kan bare bakke lige ind i vinden. Men det, der kan være, det er, at det kan også være, at det er lidt svært for os at få fart nok på til at have styrefart. Vi skal bruge motoren ret meget, fordi vinden jo bremser os. Så du er klar med spring i hånden til at gå i land. Ja, og det er et agtergående spring, Anders, så det kører du bagud. Så du kører det bagud og finder en pæl. Ja. Okay? Okay, yes. Jeg er så ikke lige ud, jeg skal gå bagud. Du må gerne tage farten af nu. Det er godt der. Er du klar, Anders? Ja. Det er de store træpuller, der. Jeg skal lige lidt tættere på, for Anders han synes, det er Jeg sjovt. kan jo ikke springe 2 meter, Felix. Prøv. Og Har vi fælder på? Ja, det har vi. Og så sætter du den i fremgear nu. Du springer bare nu. Yes. Flot. Og så sætter du et agtergående spring på. Spring på. Der. Tak for det. Ja, tak. Og du sætter den bare i frigear. Passer lige på der. Ja, tak. Du sætter den bare 2 omgange rundt og gør den fast. Grunden til, at jeg gerne vil have, at vi fik et spring på, det er, at nu skal jeg vise jer noget. Hvis vi sejler lidt væk fra broen nu, Så trækker den ind. så trækker den faktisk ind. Og så vil vi faktisk opleve, at vi kan ligge her og få styr på de andre fortøjninger. Ja. Kan I se det? Nu kommer den ind til broen her på dit spring der. Ja, vi ligger egentlig bare i Anders' spring. Så det er det eneste, der egentlig bærer båden, eller sådan holder båden her lige nu. Det er dit spring, Anders. Og der er hammer meget knald på det. Og motoren, den sejler bare fremad, og der er egentlig ro på. Altså motoren sejler frem lige nu? Ja. Motoren sejler frem lige det nu, ligger og selvfølgelig roret spændt, styrer væk. Så det vil sige, at båden den prøver at komme den der vej ud, men det hele det bliver taget af det her spring lige nu. Så vi holder egentlig båden på plads med det her agtergående spring. Ja. Og nu kan vi i ro og mag gå og sætte vores fortøjninger på. Vi kan måske trække båden lidt længere tilbage. Kan I se, at vi ligger lidt langt ude. Vi kunne godt have tænkt os at komme herind. Og det var også mig, der lige sagde, at du lige skulle sejle fremad lidt tidligt, Felix. Jeg kan jo starte med at sætte den i neutral. Ja, det kan du godt, men det der sker lige så snart du sætter den i neutral, så vil bagenden begynde At gå den at vej. svinge med ud, så skal vi i hvert fald bare lige have fortøjninger på. Mange vil jo vel netop tro, at det er fortøjningen, man skal smide først, ikke? Og ikke Jo, det springer. kan man sagtens tro, men springet er ret godt lige at have på til at starte med. Så hvis du prøver bare at sætte den i neutral nu, så vil vi opleve, at den lige så stille ligesom finder et leje, ikke? Og vi kunne godt tænke os måske lige at have et spring på foran os. Det er perfekt. Det er sjovt, Skipperagtigt. det er sjovt, hvad det spring gør. Altså, det tænker jeg ville jo tænke, at jeg skulle have forfortøjning eller et eller andet på. Ja, også mig. Nu skal I passe på, at den ikke falder af der. Det er det, man skal være opmærksom på med sådan nogle pæle på den måde. Der skal, hvis du giver den en ekstra tørn, så gør friktionen, at den ikke kan hoppe af. Sikkerhed til søs gælder jo ikke kun personskade, det gælder jo også skade på båden for eksempel. Så derfor er det vigtigt, når man nu sejler ud, som Anders og jeg gør, uden den helt store erfaring, måske endnu vigtigere, end hvis man har erfaring, at sørge for at være forsikret. Og derfor så er vi super glade for at have Patanius med som partner på den del. Det vi jo gjorde var faktisk, at vi lagde den ind, og så holdt vi den i et agtergående spring. Og det, der var smart ved det, det var, at så havde vi ro på til at sætte vores andre fortøjninger. Hvis det er for meget, og at det er for avanceret, så er det vigtigste jo bare, at vi får nogle fortøjninger i land og får ro på.
på den her plads, vi ligger på nu, bliver vi blæst herned. Så det vigtigste er jo egentlig bare at få en fortøjning på nede bag i, der kan holde os, så vi ikke blæser langt den her vej her. Vi havde lidt med fenderne. Vi fik ikke rigtig sat dem rigtigt. Og det er altså en rigtig god idé lige at være opmærksom på derude, at den bro, vi lægger til ved, er den lav, som den er her, så skal vi jo have fenderne længere ned, så vi kan sikre, at vi hele tiden har noget blødt imellem, så vi ikke ødelægger bådene. De sidder for højt. Og molen vel også. Og målen jo. Det er jo havnefodens mål. Det er jo det. Vi tænker mest på vores båd, og han tænker mest på sin mål. Yes. Så det er jo sådan, det er. Men ellers så synes jeg, det gik sindssygt godt. Noget af det, vi skal næste gang, det er, at vi skal være lidt bedre til lige at komme helt i bund. Og derfor så har vi faktisk også været nødt til lige at manuelt trække båden det sidste stykke ind. Det kan man sagtens. Ja, det er vel ikke snyd. Nej, overhovedet ikke. Det må man rigtig gerne. Vi har jo faktisk stadigvæk lidt ned til Det har vi faktisk. Vi kunne sagtens trække den endnu længere ned. Men det svarer jo til, at man har lavet en parkering ind i en bås. Ja. Og så har man slukket motoren og konstateret, okay, jeg holder lidt uden for båsen. Og så har jeg ikke lyst til at bakke, så jeg skubber den lige det sidste stykke. Fuldstændig. Fuldstændig. Der er noget fedt i at få stoppet motoren så hurtigt som muligt, så der er stille. Ja. Fordi så larmer den ikke, og vi går ikke sådan og råber. Så kan vi bare lige gå i stille og roligt og gøre det sidste. Jeg kunne godt tænke mig lige at tage jer med herned og vise jer én ting. Ja. Vi skal ikke snakke lang tid om fortøjninger, men vi skal snakke lidt om, hvordan man kan bruge sådan et spring her. Nu har jeg arbejdet med et af dem. Et spring går jo fremad. Og hvis vi kigger på båden lige nu, så ligger båden jo faktisk en lille smule skævt på broen. Kan I se det? Ja. Den ligger ikke helt lige. Hvis jeg tager og rykker frem i det her, således, så vil jeg opleve, at vi faktisk trækker bagenden ind og stævnen væk, og så får vi rettet båden op, så den ligger lige på vores plads. Ja. Og vi vil jo sindssygt gerne have, at båden den ligger lige, som den gør nu, i stedet for at lægge sådan skævt ind. Så det er det som sådan et spring her. Hvis vi trækker bagfra og frem efter, så kan vi skubbe forenden ud. Og hvis vi havde trukket forfra og bagefter, så kunne vi have trukket bagenden ud. Yes. Så sådan kan vi altså Vil du så stramme agterfortøjningen op bagefter, eller vil du bare lade den være, som ja, så vil jeg egentlig nok bare lade den være, fordi så laver agterfortøjningen ikke noget. Når jeg strammer den her op, så er det jo... Det var lige ved. Når jeg strammer den her op, så... Hold da op. Så er det jo nu fik den, du også pulsen op i dag. Ja, nu fik jeg faktisk pulsen op. Så holder den båden, så laver den her ikke så meget lige nu. Og så er det bare sådan der. Så er der moleøl eller en badetur. Ja, kvejbejer. Og så er det selvfølgelig også noget med, hvis man skal trække den båd ind på plads nu, at der er en, der står og holder mod, så du ikke står der noget og får hævet den ind i molen, ikke? Jo, det man kan sige, der er, det er, hvis jeg nu for eksempel vil trække den her båd nu, og jeg bare tog fortøjning af her, og jeg begyndte at trække her, så vil jeg jo trække bagenden ind med det samme. Ja. Og når jeg trækker bagenden ind, så kan jeg jo komme med et problem, så bliver jeg nødt til at gå over og holde fra. Hvis nu, at der var en af jer, der havde hjulpet mig og havde trukket op foran, så det, at vi trækker baglæns, men op foran på båden, det vil faktisk gøre, at bagenden ryger ud af. Så det er altid en god idé at trække båden, hvis vi skal fremad, hernede bagi, fordi så trækker jeg fremad og samtidig foran lidt ud af. Og omvendt, hvis jeg skal trække den baglæns, så er det en god idé at gøre det forfra, fordi så trækker vi båden væk fra kajen, i stedet for ind i molen. Så det er stort set altid modsat af, hvad man tænker, man skal gøre? Det må man faktisk godt sige. Ja. Det må være perfekt for dig. Ja, sådan gør man det, Anders. Langskibsplads, check. Ja, og jeg synes virkelig, det var fedt at lære det her med spring. Det var for mig en stor omvej. Hvad hedder det egentlig, hvis man har en lille båd? Så må det jo hedde en kortskibsplads.